noget af det, vi finder her, og den her er faktisk fundet ned i et stolpehul til et af husene, det er jo deres kasserede redskaber. Og det her er en kværnsten, som de har brugt til at male korn og mel på, hvor de simpelthen har haft to liggende oven på hinanden, så de kunne skubbe den, og så puttede de bare lidt korn ind i midten. Og så, når det var mast ordentligt, så kom det rundt i siderne og blev til sådan ligesom mel. Og I kan se, den er fuldstændig flad, og det skyldes, at den er simpelthen slidt godt og grundigt ned. Og til sidst så har den altså været så slidt ned, så den er gået i stykker for den. Og så skulle de af med den på en eller anden måde, så det hus, de har opgivet, det stolpehul, der var tilbage, da de havde trukket stolpen op, den vil de bruge igen. Der puttede de sådan nogle sten ned, affaldssten ned, og så ryger der sådan en kværnsten ned. Og det er deres gamle grottekværn, fra også 3.000 år gammel. Og dem har vi mange af, så den tager vi ikke med hjem. Så hvis du vil have den, så må du få den.